Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til episode 13. Jeg er så dårlig til det her. Episode 14? Episode 14 af Draft to Glory. Og det lader til, at I er godt tilfredse med, at vi ligger på cirka 1 Draft to Glory om ugen. Minimum. Vi kommer ikke til... Altså, der skal gerne komme en Draft to Glory op. Minimum en gang om ugen. Så hvis der ikke kommer en, så kommer der 2. Jeg tror, det er sådan, planen kommer til at blive. Jeg vil rigtig gerne måske nogle gange prøve noget nyt. Men nogle gange så må jeg også bare hense, hvad er det, der virker bedst. Det gør 4-3-3 ofte i draft. Fordi du har en tendens til at få rigtig gode kanter. Blandt andet Messi, Bale, som det eneste. Der er selvfølgelig en Timothy Messi derude, som vi gerne vil have. Men ja, nu tager vi den her Timothy Group Stage Messi. Vi ved også, at den er rimelig god, så den der 4 rating forskel gør ikke den her store forskel. Timothy Yellow Suarez har jeg ikke prøvet endnu. Tror jeg. Har jeg den? Det ved jeg ikke. Vi får ikke mulighed for det nu, kan jeg se. For en Tordes, en Britos, en Afpas og en Kevin Gamero. Vi havde Tordes i sidste draft, hvor vi sådan brugte ham som... Vi skulle egentlig starte med ham, så skulle vi skifte ham ud efterfølgende. Og så ender han med at spille sådan okay, så vi glemte nogle gange at skifte ham ud. Men vi skiftede aldrig ham derud. Det er godt kålet faktisk, vil jeg sige. Vi skiftede selvfølgelig aldrig teamet i Aron Aldo ud. Og hver gang han kommer, så kommer jeg nok til at tage ham. Og selvfølgelig også en Neymar. Det kunne være sjovt at prøve MSN. På et tidspunkt røg ser også fint ud, men du har 99 Ronaldo, så selvfølgelig vælger du Ronaldo. Så lige med at få en bedre angriber den her gang. Sidste gang kører vi Torres, nu vil Gamero, forhåbentlig Kalbi, Suarez, og ellers det nye Team of the Week er ude. Det består med inform Karim Benzema og inform Antoine Griezmann. Så der er to rigtig gode franskmænd, man kan smide op i angrebet. Ellers ikke det hele store. Jeg ved ikke, om I så min draft i Glory sidste år. Men jeg kan godt lide at køre hybrids og sådan noget. Men mange af Team of the Year-spillerne, de kommer jo fra den spanske liga. Og mange af de spillere, du får i draft, jamen de kommer også fra den spanske liga. Du får i hvert fald en god spiller. Er det Ramos? Det er Ramos og Thiago Silva, der bliver givet som en god spiller. Alle spillere indtil videre fra den spanske liga. Det bliver svært med hybrid. Så skal vi have Pogba nu, fordi han vil linke til Kevin Gamero. Skal vi have Pogba? Det tror jeg ikke, vi skal. Nej, det skal vi ikke. Og endnu en gang, så giver de os den bedste spiller her. Det er Parejo. Og han er igen fra den spanske liga. Altså selv jeg kan blive irriteret af at kigge på det længden, men der er ikke så meget at gøre ved det. Du vil gerne have de bedste spillere, du vil gerne have den bedste kemi. Og det får vi selvfølgelig ved at tage spillerne fra den spanske liga. Nu kommer der så ikke nogen fra den spanske liga. Fik en Matuidi, der ikke linker op til noget. Så skal vi have Thiago Silva og en Serge Aurier nu. Kan han komme? Pérez, Serna, Klein, Walker, Florenzi. Det gjorde han ikke, kan jeg se. Han ventede med at dukke op. Florenzi er nok... Han har en god mulighed, fordi det ofte er en tendens til at få Chiellini. Og så kunne du tage noget Buffon ind i forsvaret. Dog så tager Kyle Walker og håber på noget Premier League i stedet for. Må vi se, om det er et dumt valg. Midt af forsvaret. Vi fik den... Ah, for fanden. Vi fik den der Thiago Silva, vi skulle bruge til Matuidi. Og samtidig så får vi en Timothy og Piqué. Okay, jeg vil rigtig gerne køre hybrid. Og det kan Thiago Silva gøre for mig, også fordi du rigtig tit siger Aurier i en draft. Men... Piqué? Okay, det kan godt være, vi bare kører fuld. Vi kører bare fuld La Liga hold, må det så blive. Vi har med en... Og så skal vi nærmest... Nu gider jeg ikke engang se de der spillere komme frem fra PSG. Jeg gider ikke. Hvis jeg får Aurier på højre bak nu, så bliver jeg nærmest irriteret. Fordi han havde fuldendt det der fuldstændig. Så når vi kommer ned til højre bakken, så skal jeg ikke se Aurier, og jeg skal ikke se Van der Ville. Jeg vil gerne se en bedre målmand. Det får jeg dog ikke. Vi får en Roberto, han er så dog ikke bedre hernede. Så nu er det bare med at få en, der kan give noget chemistyle til Lopez, så vi tager Bagman, så vi også får lidt rating. Og så prøver vi os frem. Venstre bak, det bliver Williams. Han har faktisk et rigtig fint kort, men... Ja, han er stadigvæk 4-stjerner skills. 4-stjerner skills på en venstre bak. Hvem har troet det? Nå, lad os tage ham. Køb videre, du tror snart, vi kommer over til højre bakken. Der er en højre bakke, ingen Aurier. Jeg gider ikke kigge på det. Godt, fordi hvis jeg havde fået Aurier, og jeg havde taget Thiago Silva. Det havde ikke været sjovt. Vi får en Philip Luiz. Selvfølgelig så er det ham, vi tager. Jeg ved godt, sådan jeg kunne linke lidt til Matuidi. Men Philip Luiz er en rigtig dygtig venstre bak. Og vi kører videre. Nu er det bare med at få opgraderet de forskellige spillere. Opgraderet vores højre bak, Kyle Walker, eventuelt til noget
Jeg ved ikke, om den bedste bak er Cavarella eller sådan noget. I hvert fald så får vi 100 kemi nu med at få ham derind. Og så... Nu er det bare, nu har vi al den der kemi, vi skal bruge. Vi mangler selvfølgelig stadigvæk at få Kyle Walker opgraderet. Må vi se, om vi gør, ellers så tror jeg, vi har en venstre bak liggende. For den spanske liga, vi altid bare kan smide ind. Ham er det. Kan vi bare smide ind. Så har de fleste fuld kemi. Og så er det bare med at få opgraderet spillerne til bedre spillere. Det gør, I hjælper ikke. Okay, I hjælper på ingen måde. Giv os sølv. Bare sæt det ind og... Ikke noget her, vi kan bruge. Bare kom videre og sæt på en god angriber. Som vi kan bruge. Du er god, men jeg kan ikke bruge dig. Eller... Det er et hype længe til med Tweety. Det er jo okay. Jeg vil lige holde den her dør åben. Det vil dog kræve, at vi skal have noget Barcelona her og noget Real Madrid her. Eller Barcelona herover og Real Madrid herover, så de kan få det der link. Så kan vi godt gøre det, men ellers... Så må Lacazette være en indskifter i stedet for Cameron Gamero. Vi får en egen Robben, også en god indskifter. Di Maria, også en god indskifter. Og det var det. Af de her to, der minder de rigtig meget om hinanden. De er begge venstrebenede. Di Maria, han har dog skillsene. Han er en hurtigere. Robben bedre til at skyde. Nærmest lige godt til at drible. Lidt bedre Di Maria aflevering. Vi tager en Di Maria. Også på grund af 5 stjerner skills. Og så skal vi gerne snart have... Han vil ikke gå væk, Robben. Men vi tager ham stadig ikke. Tager vi en Reus? Det ved jeg ikke. Fordi Casemiro, han kan give linket til Ronaldo, jeg beder efter. Og Casemiro, han er rigtig, rigtig dygtig defensiv. Han... Er en spiller, jeg godt kan lide. Jeg har hans 85 rated inform i klubben. Reus giver ikke kemien. Jeg har Lacazette liggende. Lacazette er god. Vi har Di Maria. Vi har Ronaldo. Så jeg vælger ikke at gå med Reus. Jeg vælger at gå med Casemiro. For at få noget defensiv stabilitet ind. For det mangler vi lidt lige nu. Smid ham herover og håb på noget, der kan linke til Lionel Messi. Så heldig er vi nok ikke. Vi får en Carrasco. Vi får en 91 bale. Den er heller ikke dårlig. Så ham tager vi. Der tøver man ikke. Ham tager du, hvis du har muligheden for det. Jeg ved ikke, om man bruger Bale på kant eller angrebet. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af til den tid. Thomas Carvey får en Mertens 85. Wow. Er det virkelig hans normale kort nu? Shit, et kort. Ellers så har vi en sin af de der kanter der fra Napoli. De er jo syge ud. Nu ved jeg ikke, om Mertens plejer vist at spille med angriber. Det, han kommer til at spille nu, det er indskifter. Hvis vi skal bruge ham som indskifter. Jeg ved ikke, vi tager ham. Får ham. Vi har fået sølvspiller, silkespiller, det er nok non-rare, fordi det plejer det at være. Plejer at have et job, og så ender det med at blive sådan noget der. Vi slår det af med, og vi får en Lamar. Han er ikke god, men jeg tror faktisk, vi tager Rese Rodriguez. Bare fordi, at han har et hunterkort, og så kan vi give det til Ronaldo. Og jeg kan lige hurtigt vise jer, hvordan den procedure den foregår. For der er mange, der spørger, hvordan bytter du rum på Chemistyle? Hvis I kigger op på Ronaldo nu, så er Ronaldo generelt. Hvis jeg gør sådan her, bytter rundt på Risse og Ronaldo, og vælger min manager nu, så vil Ronaldo få Honda Chemistyle, eller Jæger, som det jo fint hedder på dansk. Fordi jeg også gerne vil have, at Diego Lopez ikke skal stå på generelt, men på skjold, så bytter jeg også rundt på de to. Og fordi at... Jeg synes ikke, Bale skal have det der... Okay, Piqué med Honda, virkelig. Vi kan godt give noget i hvert fald til... En... Skal der ikke laves et eller andet? Ja, jeg tror faktisk, det er nogen at finde. Jeg fik faktisk desværre en del spillere med generelt. Så nu prøver vi bare lige at vælge vores manager. Det er en ret simpel procedure. Igen, der kommer en frem for La Liga Santander. Der kommer faktisk to. Ja, der kommer faktisk tre. Klart. Nu kommer der tre. Men når du skal bruge en, så får du tre. Ja, fint nok. Så vælger vi ind. Vi vælger manageren. Vurderingen nytter den selvfølgelig dårlig. Så går vi ind i draften igen. Og så skal vi gerne kunne se, Jesse Rodriguez, han har generelt lige pludselig, han har mistet Honda. Og så går ned på Ronaldo, og så står der Sørme Jæger. Yeah. Hvis vi tager et kig på målmanden, så har Alves nu fået skjold. Så simpelt er det. Vi har vores hold klar. Jeg kan lige hurtigt bytte rundt og sådan noget på indskifter, men hold det kommer nok til at se sådan her ud. Vi skifter Bale ind. Vi skifter nok også en Di Maria ind. Og så synes jeg bare, at vi skal hoppe i gang med den her draft. Og i den første kamp, så skal vi op mod, vi kan på ingen måde være overrasket. Det er selvfølgelig et hold, der minder utrolig meget om vores hold. I stedet for Timothy Ronaldo har en normal Ronaldo. Han har også Messi. Et fint forsvar. Ikke alle fuld kemi, men en lidt trist midtbane, hvor der ikke sådan... Der var ikke det helt store kreative, sådan Dennis Suarez og sådan nogen, der bare... Som om han bare havde lagt dem ind for kemiens skyld.
Men han skulle ikke rigtig bruge kemi for at gøre det her med Ronaldo. Han havde godt nok fuld kemi, Ronaldo. Men wow, en scoring. Efter 9 minutter. Og jeg kunne mærke, ham her, han var god. Jeg kunne ikke rigtig bryde ham igennem. Vi får dog en chance efter cirka et kvarter spillet med Ronaldo, der finder Casemiro. Ikke den bedste afslutning. Og det var så lidt det, jeg havde. Jeg kom bagud, scorede ikke på min chance, og så var han bare virkelig dygtig offensiv. Scorer her til 2-0 efter en halv time. Og jeg spoiler det for jer allerede nu. Jeg kommer til at tabe den her kamp. Hvorfor siger jeg det allerede nu? Hvorfor siger jeg det på sådan en trist måde? Grunden til at sige det på en trist måde, mens jeg ser scoring til 3-0, er fordi jeg får lamme tæv. Jeg bliver smadret fuldstændig ud af banen. Og jeg sidder på det her tidspunkt med en anelse om, ham her må være professionel. Og jeg taber den her kamp efterfølgende, så går jeg selvfølgelig ind og åbner de der pakker. Og på det tidspunkt, når jeg åbner de der pakker, så ved jeg ikke, at jeg møder en professionel. Men efter at have lavet lidt research, jeg er gået på Footbin, googlet hans PSN. Eller ikke googlet, jeg skrev hans PSN ind i Footbin. Nej, Foothead, for at tjekke, er ham her registreret ind på Foothead, fordi hvis han er, så ved jeg, at han er professionel. Og ganske rigtigt, ham her er professionel. Det overrasker mig på ingen måde, fordi wow, han er god med Ronaldo. Her kommer han igennem Ronaldo med skills, løber bare videre og flækker den ned til Kante, som selvfølgelig ikke er den bedste til at afslutte. Skulle give det til 5-0, får en ny chance her med Ronaldo, hvor han faktisk gør det til 5-0, og scorer det fjerde mål i kampen med Ronaldo. Men det viser sig, ham her, han blev nummer 91 i top 100 selvfølgelig, 91 i verden i, hvad var det, februar måned. Så hvis I ikke tror på mig, I kan tage hans PSN, det kommer frem til sidst i den her video, eller så står det vist også, når man møder modstanderen eller sådan, der står hans PSN der. Så kan I bare skrive det ind i Foothead, og så kan I se hans stats og skill points og sådan noget. Jeg gjorde det selv, han klarede det godt, lad os sige det sådan, top 100, 91 i verden. Der var ikke rigtig nogen chancer. Så men som sagt, på tid, når jeg åbner pakkerne efter videoen, så ved jeg altså ikke, at han er i top 100. Men når han gør sådan her med Messi, så vil jeg ikke sige, at jeg er ligefrem overrasket. Det var heldigvis det sidste, vi så til ham i den her video. Fordi efterfølgende, så sluttede kampen, og vi tabte 6-0. Vi blev smadret fuldstændig. Og fuld respekt til min modstander, spillede rigtig godt. Hver gang han sådan fik bolden, så skulle han bare have en ny scoring. Og det var ikke så meget at gøre. Jeg fik flæk 6-0, og vi skal bare ind og have åbnet vores lidt triste rewards. Og selvfølgelig husk at have mente. På det tidspunkt, når jeg åbner pakkerne, så ved jeg ikke, at han er professionel. Men det gør jeg nu. Så GG til dig. Du var rigtig god. Jeg er tom for ord. Jeg har spillet mod Danmarks nummer 4, Lasse Bækkelund. Jeg har spillet mod en top 100 spiller i Danny Kreuz. Ham der var, jeg ved ikke, om jeg kan gå så langt at sige, at han var bedre end Lasse Bækkelund, som er Danmarks nummer 4. Men Lasse Bækkelund tabte jeg 2-1 til i 85 minutter. Ham her tabte jeg 6-0 til. Jeg er fuldstændig tom for ord. Det der, det var for sindssygt. Kæmpe respekt til min modstander. Vi får selvfølgelig en pakke, jeg får faktisk 3 pakker, selvfølgelig 3 dårlige pakker, men prøv, altså jeg får Elite i Weekend League. Jeg vil gerne vide, hvad ham der han har fået i Weekend League. Jeg nåede ikke at se hans PSN, jeg kan være, at det ser optagelsen igennem, for det så burde jeg kunne se det, inden kampen sådan officielt starter. Og så skal jeg lige hurtigt finde ud af, hvem ham der han var. Om han bare var en spiller, der bare ved, hvordan du bruger Ronaldo. For det gjorde han, for han lavede 4 mål mod mig. Så han vidste tydeligvis godt, hvordan man brugte Ronaldo. Det var fuldstændig sindssygt alt. Han havde bare styr på det hele. Er vores packlog, er der styr på det? Det ligner det ikke, der er, men kan da godt lige prøve at sætte ham op til 400, ham er sølv i japaneren. Ellers kunne jeg ikke forestille mig, at der er noget, der går for det hele store. Sender bare det hele skyld. Måske kunne ham, der sølvspilleren, ikke gå for noget til Higuain Scottbilling Challenge. Men wow, kæmpe respekt. Altså, jeg synes, mit hold, det var godt på papiret. Det skal så siges, at Di Maria var pivhammerende elendig. Altså, gal han var skrald, Di Maria. Jeg så ikke noget tilbage. Jeg så Ronaldo, timer ved Ronaldo, blev lukket ned i en hel kamp. Og for det der må jeg bare give dig, altså, så du god til spillet. Fordi i sidste episode, hvor vi også havde Ronaldo, der kunne man godt se, hvilken forskel han gjorde. Det kunne du ikke den her gang. Ronaldo spillede, jeg så ham ikke. Hans Ronaldo var vanvittig. Det var endda normal Ronaldo. Så stor respekt til min modstander. Han spillede fremragende. Det var ikke fordi han spillede kedeligt. Han scorede 6 mål offensivt. Så han var hele tiden sådan, jeg skal op i den anden ende og sådan noget. Og det var bare så, det har jeg i hvert fald fuld respekt for. Ellers, P
Pack lukket kan der ikke være så meget respekt for. Vi får nogle healing kort og sådan noget, men selvfølgelig kan bruge til weekend league. Men ikke det helt store. Og med det, så var det nok afslutningen på, på den her Draft to Glory. Uden den helt store succes. En episode, jeg gerne vil glemme. En episode, der bliver svært at glemme. Jeg skal i hvert fald lige finde ud af, hvem, om ham der, om han er pro. Fordi han spillede som en. Og jeg har været pro-spiller. Og ham der, han spillede virkelig som en pro-spiller. Så vi ryger første runde. For første gang, tror jeg. Forhåbentlig også for sidste gang. Jeg kan ikke love, det bliver sidste gang. Så skal vi ikke møde ham der igen. Så virkelig katastrofalt draft. Og de giver mig et eller andet sted bare lyst til bare at lave en draft til. Så selvom man ofte siger, at det er en dum ting at spille FIFA, når du er irriteret eller noget. Eller når du spiller dårligt. I hvert fald det der med irriteret kan jeg godt gå med til. Men efter at have mødt ham der, det er jo ikke fordi jeg er irriteret. Fordi jeg havde ikke fortjent at vinde. Så jeg føler, at jeg har noget bevis tværtimod. Og hvis du skal til at gå en uge før næste episode af Draft to Glory, så har I en uge til at tænke, hold kæft, du er skrald til FIFA. Så det jeg vælger at gøre, jeg kommer til at lave en draft nu. Og den draft, den bliver uploadet i morgen. Fordi så har jeg kun de der cirka 24 timer til at tænke, at jeg er dårlig til FIFA. Nu vil det så være rigtig, rigtig pinligt, hvis jeg også taber første kamp i den nye draft. Men ja, det her var i hvert fald afslutningen på episode 14 af Draft to Glory. I morgen, der kommer episode 15. Fordi jeg skal virkelig vise, ikke så meget, og jo, også over for jer, men også over for mig selv, at det der, det skal jeg ikke slutte af på. Men det vil blive en ret lang episode, hvis jeg lavede to draft i en. Især fordi I ved, at jeg er langsomt til at bygge hold. Så ja, det her det var afslutningen på episode 14. Episode 15 kommer i morgen. Hvis du godt kunne lide episode 14 allerede, til at frem til episode 15 i morgen, så smid et like på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Ellers er alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.